Det blev tid til at ramme næste niveau i smagstest. Det må vi jo sige jo, ikke? Hvad er det for noget? Japansk et eller andet. Det står her på bagsiden. Ramune. Ramune Blueberry. Japansk solvand med blåbærsmag. Japansk solvand med blåbærsmag. Så er det japansk lækkerhed, det her? Og det har jeg aldrig prøvet før. Så det er sgu meget lækkert. Så hvad skal vi kalde den her video så? Strikker Japan, smager japansk solvand. Vi kan også bare kalde den Ramune. Vi skriver japansk. Jeg regner ikke med, at jeg skal have... Jeg regner ikke med, at jeg skal have flere japanske ordvand. Det kunne da være meget lækkert. Det er da meget sjovt. Endelig prøver vi noget sjovt. Nu har vi haft nogle Aquador, Mango, Ice Tea og sådan noget. Måske ikke så sjovt. Vi kører japansk gigahed. Okay, jeg har ingen idé. Men der står som sagt Ramune Blueberry. Japansk ordvand med blåbærsmag. Ingredienser vand. Okay, er der vand i? Okay. Hvordan åbner man det lort? Hvad fanden gør vi? Hvad gør man her? Okay. Det er jo Japan jo. Altså, og Asien er jo generelt... Altså Asien, du ved, Kina, Japan, Sydkorea og så videre, det er jo højt niveau, der foregår dernede, og det var ikke ironisk. Jeg har jo selv indrømmet gift med en kineser, og Kina, det er jo selvfølgelig det bedste. What? Hvad sker der? Hvad? Altså, Kina er selvfølgelig det bedste, det er jo klart, det var ingen døde, men altså... Japan, Sydkorea og Kina, det er jo fucking god, ikke? Okay, så fik man sådan en her. Ej, det er helt, altså, Asian, det er helt sådan, det er next level, du ved, ikke? Og hvad så skal man så den her af, eller hvad? Ja, der, okay, så man skal den her af. Hvad? Point. Kan jeg få til at drikke den? Hvad sker der der? Okay. Der er sådan en guide til, hvad man skal gøre. Okay. Så man skal have... Okay. Der er sådan en guide bagpå, hvor der står, hvad man skal gøre. Jeg kan godt vise jer guiden. Det kan jeg godt vise jer, men altså... Okay. Lad os se den sammen så. Så man har den her... Så man skal have... Hvad står der? Så man skal have... Åbne den der, og så tryk ned. Jeg vil bare gerne drikke sorte. Kan jeg få lov til det? Så man kan ikke få den her af. Den kan kun ikke få af. Så den skal ned igennem. Den skal lave et hul i det der. Okay, så først har jeg taget... Okay, først har jeg taget det her af. Det er jo rigtigt, ikke? Først har jeg taget det der af. Og så af med den der... Okay, så af med den der, så den her kan komme på. Og så skal den... Det fatter simpelthen ikke. Det forstår jeg simpelthen ikke. Altså... Vi kan jo ikke... Jeg skal jo ikke smadre flasken ind, jo. Det er jo glasflaske, jo. Okay, lad os lige se den sammen. Okay. Okay, så vi tager papiret af, det er den til venstre, ikke? Og så til højre, så siger den, denne her, men det er ligesom, der er sådan en, ligesom, der er sådan en blå en-agtigt. Kan du se den der blå ude på siden? Ja, jeg kan fuldstændig mok, der er sådan en blå, den skal ned i den, men det er ligesom, jeg har ikke sådan en, den viser ikke rigtig, den viser ikke den der blå, den viser den ikke. Det er lidt kritisk det her. Vi sidder midt i en video, og vi kan ikke åbne det over. Hvad gør man så med den her? Kan man så smadre den her på en eller anden måde? Ja, man kan gøre noget med den her. Jeg ved ikke, om det er korrekt. Okay, så man kan åbne for den her. Agtigt. Kan man så åbne låget her? Ja. Prøv det her. Okay, så nu fik jeg den her ud. Det kunne jeg kun gøre ved en tandstik. Okay. Og så skal den... Okay. Holy shit, man. Okay. Så jeg fandt den her, men den var så blå. Og den skal jeg så tage oven i den her, eller hvad? Var det den sagde? Det var helt fedt af fingrene. Så den skal så oven i den her.
Så er det sådan her noget. Prøv ind. Okay. Prøv at fjerne den her, og hvad så? Tryk ned her, nu sprøjter det ikke over det hele. Hvad sker der? Okay, hvad så? Så ned med det. Fuck, man. Jeg skal lige med håndskin af. Når jeg tager håndskin af, så ved man det, så ved man seriøst. Og så ned med den her. Holy shit! Nu kom der hul, men jeg blev helt våd på hånden, mand. Fuck, min håndskin blev fucking... Altså... Okay, nu fik vi i hvert fald åbnet den. Okay, nu fik vi åbnet den. Okay, så ned med den der, og så kan vi så drikke. Så skal vi ikke bruge det til mere eller hvad. Nej, okay, det er så for at åbne det her. Jeg er helt... Okay, nu kan vi drikke det. 6 minutter inden i, nu kan vi drikke det. Kan man få lov til at åbne det, mand? Hvad er det for, er det et eller andet økolort eller andet? Nå, vi skal smage på... Det står her bagpå. Ikke... Ramune Blueberry, japansk sodavand med blåbærsmag. Okay, nu fucking prøver vi. Vi skal rate den fra 1 til 10. Ja, sorry for introen her, men what the fuck, ikke? Vi kører. Fuck, hvor er det mærkeligt at drikke den her. Det er virkelig mærkeligt. Ej, hvor er det mærkeligt. Flasken, det er binding af det her. Det er fucked up, det her. Det er fucked up. Det smerter nogenlunde. Hvad er det der? Hvor var det den kugle? Hvorfor er der en kugle inde i? ASMR? Hvad er det? Hvorfor er der en kugle inde i? Er det is eller hvad? Bare sådan en hyggekugle. Godt, skal vi tage en tur til Japan? I alle stream i Japan, det må man jo godt. Altså, i Japan, Sydkorea, må du godt streame, men i Kina... I Kina må du ikke streame, jo. Jeg vil ikke kunne streame i Kina. YouTube er blokeret i Kina, jo. YouTube, Twitter og så videre blokeret i Kina, så jeg kan ikke streame i Kina, hvis vi skulle streame for YouTube, hvad ikke vil give mening, ikke? Så Og selv hvis vi skulle til Kina, så er de glade for, at man filmer. Det er klart, at Kina er mere mild i Nordkorea, men... Ja, det er hårde tider. Hvad er det for en kugle? Jeg skal lige spørge konen om, hvad fuck er det her, der? Hvorfor man har det her i Asien her. Hun ved godt i Japan, men hun ved også noget om Japan, ikke? Okay. Vi skal rate den. Ramune Blueberry. Det der er fint nok. Men der er gået lidt for meget. Jeg vil lige sige, der er gået lidt for meget K-pop i den. Med alt det lort, vi skulle åbne med. Og en fucking... En fucking kugle inde i flasken. Det er bindegalt, det her. Det er bindegalt. Det er sygt mærkeligt, det her. Okay, vi giver den 3 ud af 10. Det smager ikke rigtig så meget. Men ja, flasken er i hvert fald speciel. Ja, den her japanske sodavand, den får... Ramune, Blueberry, ja, den får 3 ud af 10. Fuldstændig grotesk oplevelse, mand. Velkommen til Japan. Hey. Fuck, mand.